Rami Kira, som er arkitekturfotograf. Hvad skal det, altså hvad bliver det til det her arrangement, det her fotoarrangement? Jeg håber, folk har fået noget med herfra og blevet, hvis de bare er blevet lidt bedre fotografer, så er det været det hele værd. Det hele det ender ud i, at vi laver plakater, som bliver udstillet, blandt andet på Ørestad Bibliotek. Jeg hedder Mathias, jeg arbejder i By og Havn, og vi har prøvet at lave det arrangement for ligesom at både give en introduktion til, hvad Ørestad er for noget, og så også for at give en introduktion til det at tage billeder. Det er også derfor, vi har Kira med. Programmet ser sådan der ud. Vi starter med sådan lidt baggrundsviden om Ørestad. Jeg ved ikke, hvor mange der kender til bydelen, om vi kommer herfra eller sådan noget, men det... Så kan I se, at det ligger som sådan en aflang længe her, eller vi kalder det også et slips, der løber ud her. Det er sådan en slipseknude heroppe, og så slipset, der løber ud i 5 km længde, 600 meter bred. Formen her, 5 km bred, 600 meter, eller 5 km lang, 600 meter bred, 3,1 millioner etage, eller 3,1 millioner kvadratmeter, hvor man så bygger det samme antal etagekvadratmeter. Og man kan sige, det er rigtig stort i dansk kontekst at have sådan et byudviklingsprojekt. Jeg mener, at La Défense i Paris er 3,5 millioner etagekvadratmeter til sammenligning. Så det er sådan meget stort inde i sådan en københavnerskala, at man laver sådan et stort projekt. Det skal så være blandet bolig og erhverv, men også med 80.000 mennesker, der skal arbejde her, 25.000 mennesker, der skal bo her i fremtiden. Kira, og jeg er uddannet fotograf fra Nationalmuseets bevaringsafdeling i Brede. Og jeg har fotograferet alle mulige forskellige ting, lige fra Moselig til restaureringen af Mary og Frederiks hjem på Amalienborg. Hele den restaurering og renovering af Frederik Nottens Palæ har jeg fulgt. I dag der er jeg partner og cheffotograf i Byggeriets Billedbank, som er en virksomhed, som laver fotografisk dokumentation af byggerier fra start til slut. Og det gør vi for, at vores kunder ligesom bedre kan profilere sig selv i forhold til deres konkurrenter. Og når jeg arbejder som fotograf, så er det lys og linjer og materialer, jeg går mere op i end kameraets mærke. Så jeg er ikke tekniknørd på det. Jeg håber, jeg kan hjælpe jer med jeres små kameraer. Men faktisk kunne jeg rigtig godt tænke mig lige at vide, hvor er I henne sådan rent fagligt i forhold til at fotografere? Hvad har I? Er det med iPhones i dag, eller er det med det store udstyr? Spejlrefleks, tror jeg. Spejlrefleks? Ja. Bare et digitalt kamera. Ja. Digitalt kamera. Ja, men med spejlrefleks, eller? Ja, nej. Ja. Nej. Ja. Yes. Så det, ja, det er godt. Når man skal fotografere, så skal man faktisk starte med nogle indledende overvejelser. Det er, hvad skal det her billede? Tager jeg det bare, fordi jeg synes, det er smukt, eller skal jeg noget med billedet? Skal det kommunikere noget, og hvad er det, så man gerne vil vise? Og skal det bruges til noget? Altså, er det til bare mit private arkiv, eller er det til en eller anden bog, eller så videre? Når man ligesom sådan har tænkt over det, så er der de her forskellige redskaber, man kan bruge for at få det bedste resultat. Og det er dem, jeg vil prøve at give jer nogle tips og tricks til at nå bedst, eller få det bedste resultat. Det første, det er, nu har jeg valgt den her bygning, så skal man ligesom, hvordan vil jeg gerne frame mit billede, eller mit motiv? Skal jeg have det hele med? Er det kun en sådan mellemudsnit, eller er det en hel detalje? Og det igen handler det om, hvad er det, man gerne ligesom vil kommunikere og vise. Det vigtigste redskab, man har, når man er fotograf, det er lyset. Det at være fotograf, det betyder faktisk at være lystegner.
Så det er det, man skal arbejde med, og som også kan give de største udfordringer. Det giver form og struktur og atmosfære. Det er svært at se lige her, men det her billede er faktisk taget. At det er samme billede, det er bare taget med 2 forskellige retninger på lyset. Det her er helt neutralt blødt lys, og her har vi hårdt sidelys, så der kan man se alle skader på maleriet for eksempel. Det kan man også bruge, når man skal fotografere arkitektur. Med lyset giver det her bløde, dejlige, behagelige billede, og modlys kan give mere dramatiske billeder, og kan også være med til at vise for eksempel overflader og strukturer osv. Det svære er ligesom, hvordan arbejder man med det, og det er simpelthen noget med at prøve sig frem. For man kan ikke sige, gør sådan her, så virker det. Som ligger her langs kanten ud til Amager, så alle bygningerne her rejser sig ligesom op fra det flade Amager, altså ned fra det lave Amager, hvor vi har enkeltfamiliehuse, villakvarterer osv. Så der rejser man sig altså fra 4. etages højde op til 8. etages højde her. Så man får sådan nogle bygninger, der er hver deres bud på den her begrænsning, der i virkeligheden er i planen, kan man sige. Og så skal man øve sig, gøre det samme, tage samme billede rigtig mange gange. Og så kan man ligesom bagefter sige, okay, hvad var det, jeg gjorde det, og det virkede her. Med sådan nogle små kameraer, hvor det hele den tænker fuldstændig for en, og man skal egentlig bare trykke på knappen. Der kan man stadigvæk godt gøre noget ved at snyde kameraet. Det vil sige, at når man får den til at stille skarpt, så måler den også lyset. Og der kan man ligesom sige, at jeg vil gerne have, at det mørke skal være normalt oplyst. Så stiller jeg ligesom kameraet til at måle lyset der, og så kan jeg flytte kameraet til det ønskede udsnit, som jeg gerne vil have. Hej. Vi prøver det af, når vi kommer ud. Når man er udenfor, så er det jo kun solen, man ligesom har at arbejde med. Så der skal man overveje, hvornår på dagen er det, at jeg tager billedet. Er det tidlig morgen, eller er det sen aften, eller er det midt på dagen, eller så videre, så videre. Så er der også forskel på lyset, alt efter hvilken årstid man har, og selvfølgelig i forhold til, hvordan vejret er. Vi har rigtig fint fotograferingsvejr i dag. Igen, så er det her et billede indenfor, og der er det er faktisk det allersværeste ved at være arkitekturfotograf, det er, at man skal kombinere sit kunstlys, sin lampe eller sin flash, med det dagslys, der er i lokalet. Og det er ligesom sådan balancen mellem de 2 ting, som man skal prøve sig frem og ligesom, finde balancen. Og det handler om at skrue op og ned og eksponere efter dagslys i forhold til. Det er ikke det, vi kommer til at arbejde med. Hvor man stiller sin flash eller sin lampe henne. Igen det her med, at har man direkte lys på, så bliver det nogle hårde skygger. Vender man til gengæld flashen om og skyder ind i loftet eller en væg bag en, som gerne er hvid, så kan man få et mere blødt og naturligt lys. Så er det sådan, så at alle lyskilder har en temperatur og dermed en farve. Og det kan give et stik, altså en farvestik i sit billede. Det vil sige, at man kan få helt blå billeder, hvis man tager i lysstofrør, eller man kan få helt grønne billeder, eller helt orange billeder i glødelamper. Igen kan man indstille kameraet, det kan man ikke på de fleste pocketkameraer. Der er den meget god til at lave sådan en neutral, hvidbalance.
Og på det tidspunkt kan man sige, at Københavns situation var radikalt anderledes end i dag. Det var sådan, at Københavns Kommune var nærmest tæt på at gå fallit, eller de havde i hvert fald meget stort underskud på det tidspunkt. Altså for at give jer nogle tal, så i 1994, der toppede underskuddet i Københavns Kommune med 15 milliarder kroner. Og der var en arbejdsløshedsprocent på 17%, som er noget anderledes end de der 6-8%, vi nu har i dag. Og det, der skete på det tidspunkt, var sådan set, at de gamle industrifaciliteter flyttede væk fra København, og man skulle ligesom til at genopfinde sig selv som by, kan man sige. Så man nedsatte fra politisk side et udvalg til at finde ud af, hvad man kunne gøre. Og det kom primært med 3 forslag, som var sådan nogle infrastrukturelle forslag. Det ene var, at man skulle lave en fast forbindelse over til Malmø herovre. Og broen har vi jo i dag, den kom i år 2000. Så skulle man udvide Københavns Lufthavn og forbedre indfaldsvejene ud til lufthavnen. Og så som sådan et lille projekt ved siden af, kan man sige, der var det så, at man ville så lægge den her nye by, som jo så lige bliver skåret igennem der, hvor trafikforbindelsen løber ind over landet, kan man sige. Så man ville lave sådan et nyt centrum, kan man sige, der skulle vokse op omkring motorvejen her. Altså sådan en økonomisk dynamo herude. Og her der har vi så Ørestad set fra nord, hvor vi er nede ved universitetskvarteret, altså hvor vi har universitetsbygningerne, og så kigger ud over. Og man kan jo godt fornemme den der unikke placering, kan man sige, hvor man har de her kæmpe grønne områder, som omringer bydelen, som man selvfølgelig også tager med ind i sin planlægning. Ja, Øresundsbroen havde jeg lige fortalt om, at den kom der i år 2000. I 1994 der udskriver man en konkurrence for masterplanen til Ørestad. Og i den forbindelse formulerer man nogle visioner for bydelen. Altså, den ene er, at Ørestad skal indeholde et bredt spektrum af aktiviteter, som højere læreanstalter, forskningsinstitutioner, forskningsbaserede videnstunge virksomheder, attraktive boliger og cityorienterede virksomheder. Og det fortæller også lidt noget om, hvad det er for en bydel, man gerne vil have. Man vil gerne tiltrække nye typer virksomheder til København. Var helt klart et hovedformål med det her. Og den nye bydel skal fremstå som en moderne pendant til Københavns gamle centrum. Og det hedder også, at der gerne må være visionær arkitektur herude, kan man sige. Men altså, det var, at man gerne ville have noget arkitektur, som også var holdbar, kan man sige, som kunne holde i 100 år, ligesom vi kender fra det historiske København. Selvfølgelig bygget i ny stil. Det skal ikke være en kopi af det gamle København, men noget andet. Og det er jo så det, vi kan tage rundt og se på, hvordan det så ser ud i dag. Her der har vi lidt historik for Ørestad, og et af de rigtig vigtige tidspunkter er især år 2002, hvor metroen åbner, man kan sige, som en del af planlægningen. Og det er også der, at Ørestad for alvor begynder at udvikle sig som by. Altså indtil da har det egentlig været mere planlægning, og I kan se, at man begynder grundsalget i 97, men det er der, at det for alvor går stærkt, kan man sige, at bydelen vokser op. Fordi at det lige pludselig bliver meget mere hurtigt at komme ud til Ørestad. Princippet bag Ørestad er, hvad man kan kalde sådan Newtown-princip i virkeligheden, men man anlægger altså den her nye by ude på en bar mark. Og det man så har gjort, det var, at man konstruerede et selskab på det tidspunkt, der hed Ørestad-selskabet. Det er så i dag blevet fusioneret sammen med Københavns Havn til det, der i dag hedder By og Havn. Det selskab, det optog nogle kæmpe lån, det var omkring de der 15 milliarder også, for at anlægge metroen og infrastruktur. Ned mod granitten, og prøv de der sådan overlap og forskelligheden, der hvor de møder hinanden. Prøv at gå tæt på, helt tæt på. Og husk, hvor I stiller jer hen. Ned i knæ. Hvem er I? Det er Og endelig, som sagt, jeg er jo ikke kameraekspert, men jeg vil rigtig gerne hjælpe med at prøve at indstille jer kameraer, hvis der er noget, der driller.
ligesom lige før, at de brød op. De havde oprindeligt en tegnestue, der hed Plot Arkitekter. Deres gennembrudsprojekt som byggeri var det herovre, M-huset herovre. Det hedder VM-husene. Altså vi så også den anden over ved øen. Og en af idéerne med det hus, det var jo de store glasfacader. Den her struktur, hvor man kantede bygningen, så man ikke fik et blik, der var lige overfor, lidt ud til siderne, så man fik noget visuel kontakt måske også lidt ud til det grønne område osv. Der var bare et problem, det var en masterplan her, der var egentlig planlagt, at der skulle ligge et parkeringshus på den her side, og det kan jo være en ret grimt udseende bygning, nogle gange i hvert fald. Så Bjarke Ingels gjorde det, at han transformerede projektet, kan man sige, og flyttede nogle beboelseskvadratmeter oven på det her parkeringshus. Så her har vi altså en beboelsesflade med 80 lejligheder oven på et parkeringshus. Han kalder det også selv arkitektonisk alkymi, altså man får det bedste af to verdener, kan man sige, fordi du får 80 sydvendte lejligheder med hver deres lille have, og så får man 480 parkeringspladser nede under. Så man låner altså først pengene, og hvorfor er det smart? Jamen det er smart, fordi så kan man faktisk sælge sin byggegrund lidt dyrere, fordi at det føles meget tættere på København, og på den måde kan man så sige, at man finansierer metroen ved at sælge byggearealer herude. Så man kan sige, når Ørestad ligesom er fuldt udbygget, så er den ligesom betalt den første del af metroen af. Så det er altså sådan også en finansieringsmodel, kan man sige, af metroen. Her der er vi ved Ørestad City. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se, men hvad hedder det? Motorvejen over til Sverige her. KLP, den norske pensionskasse, der har bygget nogle kontordomiciler her, har døbt det Skandinaviens bedste trafikkryds. Fordi man altså har motorvejen, man har regionaltoget, metroen, der mødes her i krydset. Og hvis man så kigger på her, jamen, så har man nogle transporttider, der hedder 10 minutter ind til Københavns centrum, under en halv time til Malmø, 7-8 minutter til lufthavnen. Så man kan sige, det er et ret stort selling point, eller man skal sige, for hvis man vil tiltrække de her store virksomheder. Samtidig kan man sige, det er den måde at tænke en by på, er også en meget bæredygtig måde at tænke byen på. Altså man har jo tænkt Ørestad efter, at man har lavet en så attraktiv kollektiv transport, at forhåbentlig vil mange flere rejse med sådan noget som metro, altså i stedet for at tage bilen. Og det kan man egentlig også se på nogle målinger, man lavede. Man lavede blandt andet, da Færing, som et af de første byggerier herude, som vi måske kan huske helt tilbage fra starten, at man kunne sådan set se, at der var en markant ændring af folks transportadfærd. Altså det er jo folk, som eller de fleste har bil, men der var rigtig mange, der begyndte at tage metroen til arbejde i stedet. Nu skal vi se. Godt. Og nu i fremtiden så er den så koblet op på City Metro-ringen selvfølgelig. Den nuværende metro, altså den, der løber ud til Ørestad her, og så ud til lufthavnen på den anden side. Og I har sikkert bemærket alle de mange byggepladser, som er i gang. Og den står så færdig i år 2018, City Metro-ringen. Så det betyder jo selvfølgelig også, at lige pludselig så bliver antallet, der vil rejse med metro per dag, mere end fordoblet. Masterplanen for Ørestad, hvis man lige så hurtigt skal se den, så var det et finsk arkitektfirma, Arki Arkitekter, der valgte masterplanen. Og det var sådan lidt ud fra 3 principper, hovedprincipper kan man sige. En ting var, at man ville bygge højt og tæt. Altså man vil have en ret stor densitet i byområderne, hvor man presser bebyggelserne sammen, og fordi så fik man plads til, ligesom hvad man kalder det grønne element, at denne her grønne lunge, som fældedområdet udgør rundt om Ørestad, den vil man ligesom trække ind i byen i nogle parkstrøg. Og så fik man også plads til det blå element, hvor man anlægger en masse kunstige vandkanaler. Og det kan man måske sige i dag, det var også ret forudseende i forhold til, nu har vi haft alle de her skybrud og så videre, fordi det er faktisk en måde, man kontrollerer regnvandet på. Altså man trækker regnvand fra hustagene ud i kanalerne, det rene regnvand trækker man ud i vandkanalerne. Og så laver man i virkeligheden også et lille forsøg, eller man har lavet et forsøgsprojekt herude i parken, hvor man filtrerer vand
der lander ned, eller det forurenede vand i virkeligheden. Man gider altså noget af vejvandet, hvor man ind i sådan et undergrundsfilter af kalk, og så renser man det, så man har ret gode resultater med. Ja, her der kan I se et af de blå elementer, den landskabelige kanal. Det er altså også en kunstig anlagt kanal, der ligesom løber i sådan en sløjfe ud i landskabet. Så der får man sådan en kontrast, kan man sige, mellem byen, eller byen, der ligesom transformerer sig ind i noget organisk. Og også en anden del af det blå element, hvor det er mere formelt ved Universitetskanalen eller inde i byrummet, kan man sige. Og hvordan det bliver brugt som rekreativt element. Så er der så Fælleden, kan man sige, hvor man, som jo også er et meget brugt område af dem, der bor her. Eksponeringen er igen et redskab for at få den bedst mulige balance mellem lys og skygge. Kender I blænder? Ja. Blænden er jo, hullet i objektivet eller i linsen. Og jo mindre den er, jo mindre lys kommer der ind. Til gengæld så har man også større dybdeskarphed. Og omvendt, jo større hul, jo mindre skarphed. Ikke? Blænden, det er den, der regulerer ens kunstlys. Det vil sige, har man en flash på, som man enten kaster direkte på, eller har sådan blødt blødt bag ved sig, indirekte lys, så kan man skrue op og ned på styrken af sin flash ved at skrue på blænden. Lukketiden, det er hvor hurtigt lukkeren ligesom fanger lyset. Igen, jo længere tid man eksponerer, jeg har lavet for eksempel nogle UV-optagelser, der eksponerer man i 33 sekunder, tror jeg. Så skal alting stå fuldstændig stille, fordi der skal jo ikke meget til for, at det bliver bevægelsesudskarpt. Så jo hurtigere man eksponerer, jo mere kan man fryse sit motiv. Virkelig sådan den der store lille. Prøv at arbejde med det i et billede og prøv at lave med en lille stol i forgrunden og en stor bygning i baggrunden eller en blomst eller et eller andet. Prøv at tænke over det her med, hvordan er det, jeg holder kameraet, når jeg fotograferer sådan en bygning. Hvis jeg vender det opad, så bliver linjerne også derefter. Prøv så til gengæld at gå længere tilbage. Hold kameraet lige, så får I en lige regulere, hvor meget sollys kommer der ind. Så er ISO, det vil sige, det er det, der svarer til filmens korn i gamle dage. Hvor hurtigt filmen ligesom var. Der kan man også skrue op og ned, så får man en mere grovkornet. Til gengæld så kan den suge mere lys. Jeg vil rigtig gerne vise det derude, alt efter hvad jeres kamera kan. Igen, det udfordringen, det er at få den her balance mellem, og der er som sagt ikke nogen tommelfinger på, det er nødt til at prøve sig frem. En anden vigtig ting, det er altså en standpunkt. Hvor er det ligesom, man vælger at placere sig selv i forhold til det motiv, man gerne vil fotografere. Jeg har lavet 3 eksempler her. Det bliver 3 forskellige billeder af samme, prædikestol her. Men fordi jeg placerer mig forskelligt, så får jeg ligesom forskellige udtryk. Og det skal man også, have med i forhold til sit perspektiv og skarpheden. Hvor tæt vælger man at gå på, og så videre. Så en af de ting, som kan være et godt tip, det er, at når man fotograferer arkitektur, så er der altid nogle linjer og et perspektiv, som enten forsvinder, men alt efter hvordan man vinkler sit kamera, så kan man ligesom få linjerne til at stå
stå lige, eller forsvinde op i himlen, eller hvad man nu gerne vil. Så både på den ene led og på den anden led skal man ligesom holde sit kamera lige, hvis man vil have lige vinkler. Bruger du ikke til den chip? Jo, det gør jeg på mit tekniske kamera. Jo. Og det kan man selvfølgelig også gøre, men man når rigtig langt ved at stille sig. Altså tænke, at kameraets filmplan eller skal være i lige, i forhold til motivplanen. Giver det mening? Ellers så siger jeg endelig spørg ind. Jeg fotograferer næsten altid på stativ, når jeg fotograferer arkitektur. Både fordi det giver mig muligheden for at kunne eksponere længere tid, uden at det bliver rystet. Og man kan lave småjusteringer i forhold til at få tingene lige eller skæve i den rigtige retning, som man gerne vil have det. Så det kan klart anbefales, hvis man sådan vil prøve at være mere end bare at trykke på knappen. Så skal man overveje, om der skal mennesker på billeder. Hvad er det, man igen vil kommunikere? Og det er sådan så, at vores hjerner er simpelthen kodet til, at man først lægger mærke til mennesker, og først lægger mærke til ansigter. Og så bagefter ser man på omgivelserne. Så hvis man vil vise det her livet og størrelsesforhold og stemning, så er det rigtig godt at have mennesker på. Men skal det være arkitekturen, som taler og det rene sprog med linjer og former og farver og så videre materialer, så er mennesker et forstyrrende element. Mange af de der arkitekturbøger, så der er mennesker forbudt. Det begynder heldigvis at være mere og mere, at man gerne vil have mennesker på. Hvad? Fanger jeg ude for nogen en fisk, eller hvad? Altså, den har lavet omvendt. Der er skåret hul i folien, i stedet for at man sætter noget på. Jeg kan klare på det lidt andet i ved Ørestads navn eller noget. Man gerne vil have mennesker på billeder. Der er altså 6 ting, I skal overveje. Det er, hvad skal mit billede? Hvordan framer jeg mit billede? Tager jeg det hele med, eller går jeg tæt på, eller hvad vil jeg? Og så er det lyset. Hvor stiller jeg mig hen i forhold til lyset? Har jeg medlys eller modlys? Hvordan prøver jeg at arbejde med min blitz eller min flash? Hvordan eksponerer jeg? Kører jeg bare auto, eller prøver jeg at arbejde med det her kontrasten mellem lys og skygge ved at bruge min blende og min lukketid? Hvor stiller jeg mig hen i forhold til det, jeg gerne vil fotografere? Er jeg helt nede ved jorden, eller er jeg oppe, eller en mellemting, eller hvor får jeg ligesom det bedste perspektiv og vinkel i forhold til, hvad jeg gerne vil vise? Så er det, om der skal mennesker eller ej på. Og i dag der skal vi fotografere om forskellighed, fordi det her område det er simpelthen et område, som har så stor forskellighed, både i byggeri og i skala, små og store og så videre. Og der er de her 4 emner. I får det her på print, som vi har med rundt. Materialer, altså beton og træ og jern og glas og hvad der ellers er af forskellighed i materialerne herude. Så er det skala. Stor og lille, lang, smal og høj og tynd, og hvad er der ligesom af forskellighed i skalaen. Og det er alt efter på de forskellige steder, der vil det se forskelligt ud. Nu ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der bor her. men altså, som er et attraktivt område at gå tur i, og på den måde kunne man jo også godt se Ørestad lidt som, altså det er ikke som, at Ørestad skal være det nye københavnske centrum overhovedet, sådan er det slet ikke. Men man kan sige, det er jo et ret fint alternativ til for eksempel at flytte ud i provinsen, som man måske gjorde før i tiden, hvis man gerne vil være tæt på natur, ikke?